Hvad tror du, det store julegave-hit er i år? Ja, det må nok være trøjerne til 100 kroner, synes jeg i hvert fald. Det er selv det, jeg er ude efter. Det bliver nok udebanetrøjen. Den er rigtig fed. Det ved jeg ikke helt. Sengetøj, måske? Stor julegave hit er helt klart vores nye udebanetrøje, som har vist at være en rigtig stor succes. Noget folk vil gå efter sådan en aften, i aften, hvor der er en god rabat på den. Hvor lang er køen foran kassen? Ja, den går faktisk igennem hele butikken, og der er stadig også lidt mennesker, der står ude foran, så det har vist sig at være en overvældende succes, det her med sådan en arrangement her. Det er sådan, vi har valgt at sige, at alle, der køber en trøje i dag, de får et navn og nummer bag på trykken. Og det er i hvert fald noget, folk de har valgt at benytte af, at de får et gratis navn og nummer tryk. Det kan vi godt mærke, at det er det valgt. Så det giver desværre lidt ekstra ekspeditionstid, men så får de også et gratis navn og nummer tryk. Jeg håber på at vinde cyklen derovre, så nu må vi se. Der er godt udbud efter den i år. Var det 5 svære spørgsmål? Når man har været SK-fan i lang tid, så er det lidt nemt. Hvad forestiller FC Københavns logo? Er det en and, en løve eller en elefant? Løve. Så har vi den. Hvad kan man vinde i denne konkurrence? En cykel, en bil eller en båd? En cykel. Ja, så har vi den. Hvad synes du, der er så arrangement her? Jamen, jeg synes, det er godt, og jeg var her også selv sidste år. Det var hyggeligt, og vi fik nogle bajer og nogle pølser og hyggede, så man møder også andre medfans, som man kender jo. Så det er altid hyggeligt. Det er tredje gang, vi holder det, og det er en fast tradition, vi nu indfører. For at folk ligesom, de har en mulighed for at spare lidt penge, inden julesalget rigtig går i gang. Og det her viser, at det er noget, folk tager til sig i hvert fald. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.